Udfordringen i dag er, kan man tage bad i det, der er i badekarret i dag? Det må vi finde ud af. Det er dejligt varmt. Hvor er det dejligt. Vandet er dejligt varmt, hvis det altså er vand. Hvad er det der, der svømmer rundt ned i? Er det færre, I lagt mig i akvarie, eller hvad? Er det fisk? Er det guldfisk? Det er ikke fisk, tænker jeg. Er det sådan en slags body scrub, eller sådan noget? Det føles meget rart. Det er helt blødt. Jeg kigger altså lige. Ej, det er te jo! Te for two, and two for te. Me and you and me. Ej, det er rimelig griner at gå i bad i te, faktisk. Men der er én ting, der trækker ned. Og det er, farven ligner en flydende lort. Og det minder mig faktisk om en gang, hvor jeg selv havde rigtig, rigtig slem afføring. Og der skal jeg lige huske at sige, at man skal aldrig spise en avocado, der er for gammel. Men alt i alt, der vil jeg sige, du kan godt gå i bad i te.